Hold kæft. Og bid. Altså Malte, hvor mange har du fanget? Jeg har kun én bedste. Nå, værsgo. Seks. Ej, skal vi lige køre den ud til... altså nu har... Nu... Et perfekt 12-tal. Ja. Så er lidt senere og lidt... Lidt småtter. Har jeg lige muligt. Garoto, macaca. Hey, tak. Det er godt. Skal jeg finde noget på din telefon til dig? Jeg håber lige er. Jeg får rimelig ondt i ryggen af at stå sådan her, så jeg har lige taget påben heroppe. Der var en mere til samlingen. Ja, den er større, den der er den af. Ja.
tilfælde, jeg fik øje på det. Jeg satte mig ind i bilen. Det var et tilfælde, jeg fik øje på det, jeg satte mig ind i bilen. Han sad til opladning. Nej. Oh shit. On chaser. Ja. Shouldn't lead us. Jeg har faktisk Sådan. Prøv at... Og nu kan vi ikke gå lige ind i stenen der. Sådan. Malte. Malte. Ej, okay, så fik vi lige noget. Må jeg vinde? Altså, en af dem, vi har fanget, det må være den samme. Det kan godt være. Er den stor, eller? Den er ikke så stor som den første, du fik. Ha? Den er mørkere. Den er helt rød. Helt brun. Vis i kameraet. Sådan. Good man. Godt nok. På med regn, Malte. Nå, du fangede ikke det så slet ikke. Er det, nej, det er ikke, er det ikke godt? Ja. Nej. Nej, det er så. Jo. Haftebid. Det er sådan en kongekrabbe. Det er rigtigt. Så må det på kameraet, tror jeg. Shit, man. Så er det, man.
godt det der. Ja. Sådan en til. Har du slukket kameraet igen nu? Den blev sgu på. Så, tag den der. Tag den der krogen. Der skal jo 4 minutter. Hold Ja, du skal tage fat i den, så løsner krogen. Okay, du er nødt til at Jeg sidder helt ude for uden, men det burde du Du er nødt til at samarbejde med mig, okay? Så nu tager jeg fat i dig, og så lover du, at du står stille. Kom nu, kom nu. Tak. Tak for det, min mand. Ja, du skulle sidde stille. Det kan godt gøre lidt ondt, det her. Det kan godt. Jeg har ondt bare at kigge på det, søster. Den har du fået boret godt ind i mundvinen. Den er flyt, så stop med det. Stop. Så. Sådan. Det var godt, ikke også? Men ikke mere pjat. Farveler. Holde. Ja, en hej. Hej. Prøv at se der. Prøv lige at se, den er mega stor. Jeg ved ikke, man kan se silhuetten. En kæmpe haj. Hold. Kan se, det kan man desværre ikke. Man kan se finnen. Hold, det er altså. Man kan se, jeg kan se den igennem vandet, man kan ikke se den her. En haj, seriøst. Jeg tror, det er sådan en brugt eller sådan noget. Prøv lige at se her. Jeg kan se den lidt i vandet. Se rygfinden og halefinden, der kommer op. Det findes man fisk med til den. Jeg tror, det er en brugt. Den spiser kun sådan noget krabstyr og sådan noget. Oh my god, en haj. Ja, det er for sygt, det der. Den er fandme stor. Hold.